Hej Skytte, og rigtig velkommen til, hvad du tror er dit januar-horoskop. Jeg har vendt tingene lidt på hovedet, og du skal have et års-horoskop i stedet for. Det består af 12 kort for hver måned i 2019 og et hjælpekort, og så slutter vi af til slut med en krystal. Den her læsning, den er til Skytte, Sol, Måne og Ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din ascendant og månetegn, for nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end de soltegn gør. Når det så er sagt, så lad os komme i gang for de her kort for 2019. Det første kort, du har fået, det er Bærernes Knægt. Bærernes Knægt, han rækker sin sit bære ud til dig. Det er i øvrigt for januar måned, så nogen tilbyder sig sin kærlighed til dig. Det kan være en mand eller en kvinde, det er ikke kønsspecifikt, når det er en generel læsning. Han er sjov, humoristisk, han er fuld med gåpåmod, så det bliver en rigtig positiv måned for Skytten. Husk at være udvise noget omsorg og være lidt gentleness-agtig. Vær lidt blid omkring dig. Ved, at du ligesom kan mærke, hvordan varmen og glæden den langsomt manifesterer sig i januar måned for Skytten. Februar måned, der har du fået 4 mønter. 4 mønter handler altså om at brænde for noget. Du sætter dit mål efter en særlig ting. Det er lidt ligesom, at du er i en labyrint. Det er lidt svært at finde hoved og hale i tingene, men du arbejder i hvert fald på at opnå nogle nye projekter på dit arbejde, nogle nye udfordringer. Hvis ikke du har et arbejde, så kan det være ting, der får din dagligdag til ligesom at fungere. Du begynder at være lidt kreativ med tingene, jonglerer lidt. Og den grønne farve fortæller altså, at der er løsninger at hente. Du skal ligesom bare tænke ud af boksen, men det kan også være svært nogle gange. Det gode råd, du har fået, det er innocence, så ved du uskyldig. Det er okay, du ikke kender alverdens løsninger på alles problemer. Det er okay, at du læner dig op af mennesker i dit netværk, fordi du har brug for noget støtte og noget vejledning. Sådan er det i perioder. Når du kommer til marts måned, så bevæger du dig altså langsomt ud af mørket og ind mod lyset. For nogen handler det simpelthen om at pakke sine ting og flytte rent fysisk. Og for andre handler det simpelthen om at slippe den her tunghed, den her depressionslignende tilstand og træde ud mod nye begyndelser, tage nogle nye valg, positive valg mod forandringer i dit liv. Men du er i hvert fald på vej fremad. Du skal på en udflugt, vi har adventure. Du skal altså ud og mærke livet. Du skal ud og mærke susen. Måske det kærligheden, måske det arbejdslivet. Men i så fald, så er der i hvert fald vind i sejlene til dig for marts måned. April måned bliver altså lidt mere måneden, hvor du går i tænkeboks og beskuer din situation fra en anden vinkel. Når vi har 7 mønter, så er der altså nye muligheder, der er masser af nye begivenheder, men du føler dig lidt udsultet, du føler dig altså lidt trukket tilbage, men det handler altså også rigtig meget om, at du placerer dig i ingemandsland og i tørken. Når vi har 7 handler altså om masser af valg, men det er ligesom om, du kan ikke rigtig finde ud af at træffe dit valg. Hvis du skal finde ud af, om det her træ, det stadigvæk er live, så er du altså nødt til at grave det op. Så tag en chance og gør noget ved det. Det gode råd, det er altså at flyve med vinden, fordi når du kommer til april måned, så er det altså der, du kommer til at så en hel masse frø
for din fremtid resten af år 2019. Maj måned, der starter du altså den her nye begyndelse. Vi har Sværenes knægt, og Sværenes knægt, han er mindset, han er klar på de her nye begyndelser, og han er klar til kamp. Du kæmper for det, du gerne vil opnå, og det, du gerne vil nå i mål med. Det, der er utrolig vigtigt, det er, at du behandler dig selv for den gudinde og Gud, som du nu er. Se dig selv i øjnene, boost dig selv med at give dig selv noget egenomsorg. Vi har alle blomsterne, hun har her i håret, og blomster handler om selvudvikling, så ved, at du i den grad er i en udviklingsfase. Når du kommer til juni måned, så har du verdenskortet. Verdenskortet handler altså om at få afsluttet nogle cykluser, for noget nye kan begynde. Og her i det her tilfælde, der ser vi hende for ryggen af, så du er altså i den grad på vej ind mod nye begyndelser, men de er ikke rigtig, de har lidt svære ved at manifestere sig, fordi du har lidt modstand på det, men ved, at tingene kommer altså til at tage en drejning mod det bedre, mod det lysere, mod det mere positive, når du kommer til juni måned 2019. Der er magi på vej til dig, og der sker altså, der er noget magisk over situationen, og der kommer altså til, og hvad end du kæmper med, kommer der altså til at ske magi for dig. Når vi går videre til juli måned, så har du styrken, og styrken kigger løven ned i løvens skab. Så det er ligesom om, at du ser tingene fra en anden perspektiv. Du bliver mere klog, du bliver mere vis, og du bliver mere modig. Du formår virkelig at vise verden, men om ikke andet dig selv, hvor stærk et menneske du er, og tage på nye rejser og nye begyndelser. Det gode råd, det er, at du i den grad i juli måned er passioneret. Du har passion for det, som du sætter din kærlighed og din tid til. Og du brænder op på en positiv måde. I august måned, så går du altså i gang med noget teamwork, noget samarbejde sammen med nogle andre, hvor I ligesom skal åbne op for nogle nye projekter, nogle nye begyndelser. Måske du endda sætter dig på skolebænken og får læst lidt, men der er i hvert fald nogle nye projekter, der går i gang i august måned. Du har fået kortet Possibility, som handler om, at der i den grad er muligheder. Så kig, hvor du mindst venter det, der dukker der altså muligheder op for dig i august måned. September måned handler om justice, om retfærdighed. Så hvis du har været udsat for uretfærdighed, så bliver det altså bragt i jorden rent juridisk, når du kommer til september måned 2019. Det gode råd, det er friendship. Så benyt dig af de mennesker, af de her venskaber, du har i dit liv, fordi du har den grad brug for at have nogen, du kan læne dig op af i september. Oktober måned byder på festlige begivenheder. Måske du skal giftes, måske du skal til bryllup. Måske der er en rund fødselsdag derude, du skal til. Men det korte og det lange, det er i hvert fald en festlig begivenhed. Og i det her tilfælde er det oftest tale om et bryllup. Det behøver ikke at være dit eget bryllup. Det kan altså også være en festlig begivenhed, som du kommer til at deltage i. Men som har stor indflydelse på dit liv. Og det er altså en glædelig begivenhed. Den her begivenhed er altså også med til at skabe håb for dig. Den er med til at booste dig fremadrettet i dit liv. Når du kommer til november måned, så har du 6 bager. 6 bager handler om ligevægt rent følelsesmæssigt. Så hvor der før har været ubalancer i dit indre, begynder der altså at være mere stabilitet, og du kan mærke den her glæde, den spirer, du samarbejder godt med andre, du formår at formidle dine budskaber på en klar og konstruktiv måde, men du er også enormt dygtig til ligesom at rumme andre, men ikke mindst dig selv i hele den her proces i november måned. Du udviser stor mod, og du er enormt modig, når du kommer til november måned. December måned bliver altså lidt en hård nød og flække, fordi du har fået 5 svær.
Og fem svær handler altså om en konflikt, en verbal konflikt, hvor I er oppe og tottes, hvor det til sidst ender med, at vedkommende går sin vej. Så er du i et parforhold, så skal du altså særligt passe på, hvordan du formidler tingene rent verbalt i december måned, for det kan altså godt skabe konflikter. Men vær opmærksom på, hvordan du formidler tingene i december måned. Compassion, udvis medføling for andre mennesker, men om ikke andet, men også for dig selv i december måned. Det aller sidste kort, jeg har til dig, kære skytte, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på i år 2019. Og du har fået en vandmelon turmalin. Stressreduktion. Slip af med stress i dit sind, din krop og dine planer. Da du har brug for at slappe af, genoplade og forny dig selv. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Tusind tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Jeg bliver så glad i låget over det. Smid en besked, hvis du ønsker at få en privat læsning, og ellers ses vi i februar til endnu en læsning. Kan du have det godt? Hej!